alle sammen, og velkommen til den her video. Nu er vi hjemme igen, for byen pigerne bader, og vi skal bare hygge. Polly, har du lånt nogle dykkerbriller den her gang? Ja, jeg har bare lånt Sofias. Og Sofia skal nok ikke dykke så meget, hvad Sofia? Har I ved at handle? Ja, vi har ved at handle kaffe. Så må jeg da lige se, hvad jeg har købt bagefter. Hvad sagde du? Så Lars har fundet et, så løber han ned med det og gemmer sig for de andre, hvor han endelig har et ben. Nå, er du bange for, at de tager dit ben, lille Lars, mand? Har du fået ben? Har du fået ben, skat? Se, hvor man slet ikke rører. Åh, Nadja. Og jeg har sat på plads, men jeg kan jo godt lige vise dig. Jeg vil gerne se, hvad du har købt til aften. Vi skal have... Tortillas. Hvad skal vi have? Tortillas. Åh, hvor lækkert. Og så er der jo en masse lækker avocado. Ja. En god guacamole. Og lidt salsa, fordi det er jo ikke tacoskaller, men man kan jo godt putte det inde i. Ja. Og så tænker jeg først, at vi skulle have almindelig kylling, for det lavede jeg sidst, men det smager faktisk også rigtig godt at købe det her. Hvad se. Dem har jeg købt 3 pakker af. Okay. Så starter jeg med dem her. Hvad hedder de? Fordi så er de også paneret. Kyllingesnitsler. Det er kyllingesnitsler. Ja. Og så skærer man dem bare ud i små firkanter. Nå. Og så er det ligesom almindeligt. Så er de bare crispy kylling. Åh, hvor lækkert. Det er faktisk meget lækkert i sådan en tortilla. Det glæder mig da til at smage nu det. Og så købte jeg sådan her, fordi at, vi brugte alt. Kærgården til at stege, ikke? Fordi vi har lige hentet en ny kærgård, for ellers kommer man til at bruge alt kærgården. Ja. Og så er der almindelig dressing. Ja. Og så er der salat og majs. Ja, ej, hvor lækkert. Og en agurk. Agurk? Så er der mange agurker, tror jeg snart. Ja, ej, det vil jeg ikke, vi spiser med os. Og så købte jeg også en creme fraiche mod. Ej, hvor lækkert. Så jeg både kan bruge lidt til guacamole, når jeg så, at jeg havde hvidløg. Ja. Og så, jo, og så kunne man også putte det her i, men det kan jeg ikke. Men det er nogen, der fik tættere også. Ej, hvad sker der? Det slår som det pænt. Mila. Mila Nakke. Mila, du kan godt stoppe. Føj, du stopper. Du tager. Mila. Du skal ikke bide. Du skal ikke bide, Lars. Mor, havde hun ikke 2 i forvejen? Jo. Du stopper, Mila. Så går hun over og skælder det tredje. Prøv at se, han ligger det overnødt, ja. Åh, Mila. Ej, mor. Hun havde 2, så hun lagt dem og går og taget hans. Ja. Du skal ikke være så grådig. Det var ikke pænt, Mila. Kan du gå og sige undskyld til Lars? Hvad gør hun? Jeg så godt, hun ikke skal tage det. Nej, du kommer, Carla. Nu kommer den lille her tykke hund og blander. Ja, kommer politimanden? Ja, hun er virkelig... Total politimand. Ej, nu skal jeg se, om hun tager den. Stars Lars, han sidder virkelig og holder på sit ben. Ja, med poterne. Prøv at se. Ej, Mille ville rigtig gerne tage det ben, ja, Nadia. Ja, det vil hun altså. Hold op. Nu skal I være søde ved Lars. Hvad så nu, der? Prøv at se noget. Ja. Den bider dig. Ja, kunne du høre, han knurrer? Ja, prøv lige igen. Han nummer 1 knurrer. Det er det svært at høre. Ja, men nummer 1 knurrer, han er også højere. Ej, Nadja, hvad er det for en hissig valg, du har fået? Jeg troede ikke, han kunne være så hissig. Oh my god, jeg troede, Nadja havde den cuteste lille hundevalg, og så kan han blive så sur. Han kan blive tøj. Ej, jeg tør ikke tage det ben frem. Det gør jeg ikke. Nu skal jeg mig have på. Er du sur? Åh, lille Fluffy. Har Nadja lært dig at give på det? Hvorfor gør det, mor? Hvad? Kan du give på det? Åh, jeg tror, du kan huske. Okay. Jeg tror, hun kan huske. Giv på det. Giv på det. Giv på det. Hvor på den? Hvor på den? Giv på det. Ja. Giv på det. Åh, hun har ikke glemt det, Nadja. Det er det, du er. Hun har ikke glemt det. Nej, det har du det ikke. Og Lars følger efter dig med benet. Ja. Ja. Kan du lægge det i armene? Åh, cutie. Ja, han er meget, altså han følger meget efter mig. Ja, han er meget mordårlig. Ja. Men du, jeg kan huske dengang, du havde Nemo, ikke? Ja. Eller I har jo stadig Nemo. Ja, altså han fulgte mig alle vegne. Jeg passer engang Nemo.
Og så skræk han, da du var til jordmor, mand. Ja. Han kunne ikke undvære dig. Jeg havde ikke haft ham særlig længe der, men vi blev så tætte, mig og Nemo. Det var helt sindssygt, og så skulle du passe ham, da jeg var til jordmor, kan jeg huske. Ja. Det er sødt, at Holly elsker Lars så højt, ikke? Ja, det gør hun. Er det Hollys hund? Ja, altså hun har jo fået ham i fødselsgave af os. Det er lidt vildt så måde at få sin egen hund. Ja, men altså, vi passer ham jo. Ja, ja. Det er jo Brian og jeg, der passer ham, ikke? Jo. Så, og hun hylder med ham. Fia, især Malle er begyndt at plage om at få sin egen hund, men vi skal ikke have flere hunde. Vi har jo 3 hunde, det er rigeligt. Ja. Så ja, måske når Malle er 18 år og skal til at flytte hjemmefra på et tidspunkt, så kan det godt være, at hun kan få en hund, når vi ved, at hun ligesom skal til at flytte hjemmefra. Lige nu synes jeg, der er rigeligt i hvert fald med 3 hunde. Så det kan du godt forstå, ikke, Nadia? Vi skal også have tid til, at Fluffy skal steriliseres. No. Og det koster også mange penge af hund. Jeg glemmer da også helt, jeg har en nyhed. Hvad er det? Den nyhed er da helt glemt. Det må du gerne dele med os. Det kan jeg da godt lide det. Ja. Jamen altså, jeg ved ikke, om nogen husker, at Hollywood fik 2 marsvin i sommer. Jo. Ja. Altså, vi kørte ud til en dame og købte 2 marsvin til Holly. Ja. Eller jeg sagde faktisk til hende, at jeg kun skulle have en. Ja. Fordi at det var det, jeg kendte ikke så meget til marsvin, men Holly drømte om et marsvin dengang. Men hun sagde så, at man skulle helst have 2, for det er flokdyr. Altså de bliver deprimerede, hvis de er alene. Ja, ligesom dværgpapegøjer. Så jeg tog 2. Ja. Hanner. Ja. Fordi jeg sagde, at det så bedste er 200 eller 2 hanner. Men det var så bedste, det var 2 hanner. Okay. Så jeg købte 2 hanner. Ja. Og de har jo så boet sammen i det sidste halvårs tid. Ja. Og de snakker jo meget, sådan nogle marsvin. Ja. De snakker meget ned i buret. Men så var Michelle på besøg. Og så siger hun så, hvorfor siger den ene... Hvorfor er det som om den ene skælder ud? Nå. Og så siger hun, at hun snakker meget anderledes, end hun plejer. Ja. Så vi kigger ned i buret til dem. Eller han snakker meget anderledes, end den plejer. Så vi kigger ned i buret til dem. Og så sidder en af dem helt over hjørnet. Nå. Og og Bob, de hedder Bob og Nora. Ja. Og Bob står inde i huset, og Nora var slet ikke kommet ind i huset. Nå. Og normalt er de bedste venner, de 2 hanner. Nå. Så vi tænker lidt nærmere, det var da mærkeligt. Han sidder over hjørnet, så sådan en lille... Bange ind? Ja, han var slet ikke kommet ind. Nå. Da Bob står i døren ind til deres hus, de har sådan et træhus. Ja. Og skælder ud. Nå. Så får vi taget... Så tænker jeg, okay, har den ondt eller hvad foregår der? Ja. Så ja. Vi tager den op. Vi tager Bob op, ja. Og Bob er blevet meget tyk og har lige pludselig en tissekone. Ej, så er det en hund. Meget svig. Nora, som sidder over hjørnet og får skæld ud af den, han, meget svig, der åbenbart er en dame, er åbenbart meget gravid og skælder handen ud. Ej, så skal jeg unger? Så vi skal have meget svigunger. Ej, Nadia, det bliver da sjovt. Ej, det bliver bare sjovt, men det er lidt af en overraskelse. Ja. Så vi har været nødt til at skælde dem ad nu. Ja. Så de bor ikke sammen lige nu, men hun bliver lidt tykkere for hver dag, der går. Så kender jeg 2 børn, der gerne vil plante nogle unger, du. Ja. Det er jeg helt sikker på. Så, der hedder Amalie og Sofia. Så de 2 hanner, vi altså hedder, nu hedder de ikke Bob og Nora mere, nu hedder de Nora og Lulu. Nora og Lulu, det er en søde ja. Marsvins navn. Det skulle man lige vente sig til, når man har haft 2 hanner et halvt år. Du troede, der var 2 hanner? Jeg var helt, altså det fik jeg at vide. Jeg var helt sikker på, at det var 2 hanner. Det er en sjov historie, Nadia. Så nu kommer der marsvinunger. Det er en sjov historie, at Holly troede, hun havde 2 hanmarsvin, og nu skal de have marsvinunger. Det er da sødt. Men jeg går lige og ser til pigerne, som er ude at bade. Hvad er det, jeg lige har hørt fra din mor? Du skal have marsvinunger. Ja. Tillykke. Så tror jeg, jeg kender 2 piger, der hedder Amalie og Sofia, der vil plage med marsvinunge. Okay. Ej, det tror jeg ikke. Men jeg glæder mig til at se dem, og jeg glæder mig til at prøve at holde dem. Nej, nej. Men vi glæder os i hvert fald til at prøve at se dem og holde dem, ikke? Men tak for det. Mamma, okay. Men tak fordi I så med på den her video. Husk at abonnere.